Ja. Mormor, det bedste du kan gøre for at hjælpe mig, det er at lade være at minde mig om, der er langt nu. Ja. Det gør du mig kun mere nervøs. Hvad var det din mutti, hun sagde, hun ville? Ja, jeg skal lige af med den her. Den stikker mig i halsen hele tiden. Var det der? Ja. Kuglepind. Jeg behøver ikke komme helt deroppe. Nu skal der jo skrues på. Nå, billedet. Jeg har jo ikke så, hun kunne lidt ned i den her fejl. Der var blokken deroppe. Der er sgu. En flamingo, det er da. Flamingo! Det er røv, der. Hold op, hva'? Er du der? Ja. Det tror jeg nu ikke, der var nogen, der gjorde. Man skulle sætte billeder ind. Der tror jeg sgu ikke, der er andre, der har gjort det uden. Uden hjælpemiddel. Ja. Nej, det gør vi ikke. Vi klarer det helt uden hjælpemiddel. Det er jeg ikke glad for. Han er ikke kommet ned endnu. Hans nye, hans bukser, Han har da ikke nye bukser på. Det har han da. Og jo, det var bare sko også. Ja. Har du nye bukser på, Kasper? Ja. Nye, det er sgu ikke. Ja, du fik den da lige gang, du skulle sætte sig, hvad hedder det? Er det dem der? Ja. Nej, det er ikke dem. Jo, og skoene, hvad hedder det? Og skoene, dem har du også lige fået. Ej, det var fandme sejt, det der, Kasper. Det var også. Ja, det var nok. Det var en bifald værd. Det kan vi godt gøre.